God aften, velkommen. Maden er færdig. Lad os få det på tallerken inden de der Gordon Bleu panerede halløj. Panerede skinkestykker med noget ost i, inden de er helt sort. Klokken lidt over halv 8, halv 9. Jeg kører train simulator. Mit tog er gået stå der, men det må vi lige kigge på. Vi må lige kigge på det, må lige give den lige en hak. Gas mere, det er nok fordi det er oppe bak, men det må vi lige kigge på. Og emergency braking er ikke på der. Ved du hvad, det har vi ikke tid til nu, for nu skal vi spise. Yes, jeg går sådan der småfryser, så jeg skruer lidt mere op for min radiator på 4. Og de vil være sådan nærmest sort snart. Og jeg har lavet for meget ris igen. Det var den her lille gryde, jeg fik en gave af min mor. Jeg tror ikke, hun havde. Den er sådan lidt mere tyk i bunden. Så den er nok god til at koge ris, så det ikke sådan koger på. Yes, jeg bare tænkt mig at bruge det der tamari. Jeg har ikke så meget det der saltede sojasauce. Så det er faktisk noget hvide tallerken. Det er sådan en normal større tallerken. Jeg kan godt se, at det er stadigvæk alt for meget ris. Det er jo sådan nærmest to portioner mad, det her. Også det her. Man kunne tage halvdelen af risene og så sådan en hver, de her. Så er der været mad til to voksne. Og så et stykke en bolle til eller noget. Hvis man lige havde delt de ris i to her. Det er jo så nærmest to personer, jeg spiser. Jeg skal nok fylde lidt. Jeg skal lige ordne det her pande her. Yes. Vi holder bare videoen på de der 10 minutter, fordi jeg har kun lidt over 2000 GB. Jeg har lidt problemer med mine penge. Jeg prøver på at lade være med at bruge penge på mit kasterlid, så jeg er sikkert på den næste måned, jeg køber sådan en ekstern harddisk på 5.000 GB. Jeg skal have sådan en til koste 800 kr. Men jeg skal jo så også lige have, jeg skal have 800 ekstra i måned. Og jeg skal nok betale, til november skal jeg betale mit første lidt større afdrag til noget nyt raskat. Så det er ikke fået ordnet nu, så jeg skal bruge, jeg får 2.000 tilbage til varme, det er rigtigt nok, yes. Men måske jeg skal bruge et par 100 kroner over 1.000 til restskat. Jeg betaler lidt over 700 om måneden nu i restskat, men det er lige blevet færdigt for, at man skal betale noget nyt. Og det første afdrag plejer at være sådan lidt større. Yes. Det var bare sådan en testvideo. Kan så også lige stoppe videoen her. Så det ikke bliver for kedeligt. Lad os lige gøre det. Stop, så kan jeg også uploade den her. Nej, i settings her på den her XSplit Gamecaster, der kan man vælge mellem, om den der videokoder skal køres på en CPU, altså processoren, eller den skal køre på en grafikkort, en GPU eller GCPU. Graphics Central Processing Units. Så den stod på min CPU, og nu har jeg prøvet at skifte til min GPU. Men det må ikke, det er nok ikke meget bedre desværre. Der er nok sket noget helt galt med mit gamevideo. Mit gamevideo er jo nærmest ligesom et diashow, et slideshow. Sådan spiller jeg jo ikke. Det er nærmest 10 gange længere lavere framerate på mit video, end når jeg spiller. Det her er jo nærmest mad til to personer der andet. Men det er så også en af grundene til, at jeg er overvægtet. Jeg skal jo simpelthen, må simpelthen få ind i hovedet, at mine portioner mad er alt for store.
går købte jeg, eller i forgårs købte jeg, 2 gange 260 gram sådan noget familiemix, slik for hjemme, altså 1,5 kilo. Det har jeg spist på 2-3 dage. Så det er altså ikke så godt lige at gå for 1,5 kilo blandet slik. Det tager man altså, det tager man det ikke lige at ligesom spise en eskajole og sådan. Også det var ikke lige, jeg gider ikke at veje mig i dag. Det er hver onsdag at veje mig. Det venter vi lige til næste uge. Men jeg har stoppet med at spise smør. Det må jo have en effekt. Det er jo 2 kilo om måneden. Så jeg stoppet med magnæs, ikke mere med magnæs, men det brugte jeg ikke specielt. Så jeg stoppet med det der blandet saft, der var 43% sukker i, der var helt vildt meget. Jeg brugte sådan 10 liter blandet saft om måneden, altså 4 kilo sukker. Så det har jeg ikke gjort i snart 2 måneder, så det er 10 kilo sukker mindre. Og 2 kilo fedt på smør. Men det der med at tage vægt, det er noget man gør over halve, når jeg er blevet så stor tyk. Det er noget over halve hele året. Man kan se effekten. Det var hele min måde, jeg lavede på det, skal det ikke sange. Det var ikke på min kost. Jeg skal også ud og røre mig mere. Ja. Men til sidst, halvanden år, havde jeg ikke specielt meget lyst til at komme ud, fordi der var sådan en dræbervirus, epidemi der, som coronavirus, det er han stadig, ja. Jeg har ikke fået nogen vaccine endnu. Jeg vil godt have en vaccine, men jeg har ikke orket at møde op. Det var samme måde, jeg kan ikke få skade med min arm her, så orkede jeg ikke møde op på skadestuen. Jeg mødte først op et halvt år efter, da. Så er det for sent. Min nabo tilbød mig at køre mig på skadestuen. Dagen efter, det var sket der så. Det kunne have reddet min arm, så det skulle jeg nok have gjort. Men altså, det er, der havde jeg gået tømme af fuldt, den skete jo. Jeg havde ikke overskud til det, fordi når jeg var så meget fuld, så er det jo nærmest tabt 2-3 dage og blive sig selv igen, ja. Så var jeg været meget fuld og brugt spiritus og sådan. Så kan det godt tage 2-3 dage, før bare man er så lidt normal igen. Dagen efter, man har været meget fuld, der ligger man stort set i sengen hele dagen også. Og så dag nummer 2 begynder man at komme op. Og lige kommer ned og køber noget mælk og så. Og fryser pizza eller andet, og så dag nummer 3, så er man sådan mere på hæklerne. Og så dag nummer 4 har man det bedre, og så drikker man så fuld igen, da jeg fælger. Så
Det gider jeg ikke mere, til der er et eller andet noget inde i her. Men lad os bare stoppe videoen. Yes.